Forårssæsonen for Thisted FC's U19-hold står for døren, og de er ikke i tvivl om, hvad der skal rettes op på. Vi skal i hvert fald gøre det bedre, end vi har gjort i efteråret. Vi skal have flere point, end vi har fået. Vi skal arbejde videre med det, vi gør hver eneste dag til træningen. Du går lidt over i højre side, som om du har en midtstopper. Vi simulerer bare der en. Jeg regner med langt flere point for holdet. Jeg regner med at score flere mål, end jeg har gjort nu. Og så, altså jeg håber virkelig, vi får en meget, meget, meget bedre forsæson, end vi har haft en efterårssæson. Vi har haft nogle lidt dårlige resultater, hvor det har været meget lige kamp, og så har vi tabt til sidst. Det skal vi rette op på. De her gutter, de forbedrer sig fra uge til uge, og kommer nærmere det, der hedder en anden divisionstrup. Og så må vi se, hvor mange af dem, der på sigt kan drive det videre. Placeringsmæssigt ligger nordjyderne et godt stykke nede i tabellen, og derfor ønsker U19-holdet at forbedre dette. Vi skal i hvert fald op og ligge midt i. Vi ligger i bunden nu, og jeg synes, vi har holdet til at ligge i midten. Vi skulle gerne op til midten, synes jeg. Jeg synes, vi har et godt hold, og vi kan præstere bedre, end vi har gjort. Nu er man så heldig som U19-træner i vores klub, at det ikke er resultatet, det er vigtigst. Det er vigtigst at få udviklet nogle spillere. Men altså, jeg vil ikke være træner, hvis jeg stod her og sagde, at jeg var ligeglad med, hvor vi lander i tabellen. Så vi skal selvfølgelig forbedre os. Det er en jævn U19-række, og vi har ikke så mange point op til noget, der ligner en midterplacering. Så det er det, vi satser på at nå.